Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Depends. Jeg har fat i en super smart crossover, lavet i lækkert sort skind, og så er den materet her foran, så har det flotte mønster. Lynlås lomme her bagpå med en flot sølvlynlås, som også lige giver en kontrast til tasken. Og så ellers også lynlås heroppe i toppen. Indvendig er der et godt stort rummeligt rum, da den er jo lidt bred, så kan den altså faktisk rumme en masse af en lille taske at være. Lynlås lomme på den ene side, og på den anden side er der fire små rum til kreditkort. Så er der en lang regulærbar skulderrem, som man kan klikke på i begge sider, så man også kan bruge den som crossover. Så super fin taske. Husk lige at imprænere den inden brug med en god skinningprænering. Og så ellers give en læderballe som en gang imellem, for lige at bevare den flotte sorte farve. Og så pleje tasken. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.